Goddag og velkommen til programmet Ude og Inde med Jakob og Kvinde. Hej Nanne. Hvad siger det? Du er med i fjernsynsprogram. Smil for selv. Du er godt. Se, jeg vil lige kigge den her vej. Så har vi radiser. Hvad er det for nogle af dem? De grønne? Ja. Okay. Og der er der kartofler. De grønne? Ja. Nå. Har du løg? Må det komme med i et tv-program? Ja. Der har vi skalleløg. Skalleløg. Røgløg. Og røgløg. Biløg. Og hvidløg. Og hvidløg. Og hvidløg. Her er vi igen skalleløg. Skalleløg. Har du ikke... Nej, nu skal du lige kigge her, fordi Ja. der har jeg 3 rækker asperges kartofler. Hvad? 3 rækker asperges kartofler. 3 rette svenske kartofler. Asperges kartofler. Asbest. 3 rækker asbestkartofler. Okay. Nu er det sådan quick kartofler. Hvad? Quick. Nå, Og det her jo, det er kan du bare være med? ganske almindelig løfle. Lufler, jo. 6 rækker løfle. En lille pige, den anden lige se. Jeg vil lige vise, hvordan man tager kartofler. Hey, hvor længe tænker jeg at spise i år? Hvad? Jamen, nu tænkte jeg på, nu har du så mange løg. Er det ikke også moderne at plante ristet løg? Jo, men de er meget svære dyr. Det bliver Ja. først næste år, når jeg sådan... Nå, ja, det er det. De har lært at være i hav. Og blød løg og sådan noget også. Blødløg skal vi jo have. Ja, okay. Og der er vi jo bare... Bor! Vi zoomer lige. Hvor er det henne? Hvor fanden er det? Der! Jamen, jeg har... Ja. Det er en bor. Den blev stor og dejlig. Man kan sige nu, der er faktisk bare en lille barn til en forårsløg. Men det skal nok blive stor nok. Så lige rettes op. Hvor stor bliver den så, når den er ude i fuld længde? Skal det om med i det program? Ja. Ja, det svinger mig. Hvor jeg efter skaffen her. Du ved, det den blev proppet i og sådan. Ja, okay, det kommer an på fugtigheden simpelthen. Ja, også fugtighed. Jo, men anden også gå rundt i. Gå rundt i bare. Ja. Ja, I bor. Jo. Nå, skal vi have plukket nogle radisjen? Så vi kommer ind til Modder, så vi kan forlade. Det er morter. Indtil morter. Værsgo. Sådan ja. Ja, det er noget. Det er noget af den stil.